Hey venner, lige nu der sidder vi i bilen med Ronnys manager, som lige har hentet os. Eller det går nok en time siden. Vi er på vej hen til... Vi er på vej hen til Amager, eller hvad det hedder? Kastrup. Nå. Så skal vi lave musikvideo med Ronny Garn og Linse. Så er vi her. Lige nu, der venter jeg, ligesom jeg har gjort i 4 timer og kommet nu. Okay. Der er ikke sket noget nyt til at filme i... Så det er jo... Vi venter på, at vi kan filme. Og sådan. Det har vi gjort i 4 timer nu. Det kan være, der har været det. Jeg kommer lave videoblog på det. Så når du dækker hovedet, så ser du bare helt glad. Ja. Måden ikke, det bliver en god... Hallo, den gik helt ned, din hormo. Det her, det er location. Location. Du kan bare slukke. Tak. Den her var godt. I åbner op, ja, og ja, yeah, ja. Yeah. Hej, tak. Er der nogen, der gider holde min hjemme? Så er vi færdige med optagelser. Og nu er videoen slut. Hej! Oh,